Lige midt i centrum af Danmarks hovedstad København ligger i dag Københavns Rådhus. Det blev tegnet af Martin Nyrup og indviet i 1905. Det ligger på en plads, der dengang lå uden for byen. Her lå også Københavns Vestvold og Voldgraven, der afgrænsede byen København med det åbne land. Her åbnede 15. august 1843 Københavns Sommertivoli. Tivoli Søen er den sidste rest af Københavns Voldgrav. Københavns Tivoli og Dyrehavsbakken i København er verdens to ældste forlystelsesparker. Den 15. august 1843, samme år som Kierkegaard udgav Enten Eller, åbnede Georg Carstensen den berømte have, Københavns Tivoli og Vauxhall. Selve byen København var dengang som nu i evig gæld. Og man påtænkte sammenkaldt en stænderforsamling for at få gælden afviklet. Det fik Søren Kierkegaard til at fremsætte følgende bemærkninger i Enten Eller. Side 264. Hvad gør man i vor tid? Har man betænkt på noget adspredelsesmiddel? Tværtimod, man fremskynder undergangen. Man tænker på at sammenkalde en stænderforsamling. Kan der tænkes noget kedsommeligere? Såvel for de herrer, som skal deltage, som for dem, der skal læse om dem. Man vil forbedre statens finanser ved besparelser. Kan der tænkes noget kedsommeligere? I stedet for at forøge gælden, vil man betale af på den. Efter hvad jeg kender til de politiske forhold, vil det være Danmark en let sag at åbne et lån for 15 millioner. Hvorfor tænker ingen på det? At en menneske er geni og ikke betaler sin gæld, det hører man dog af og til. Hvorfor skulle så ikke en stat også kunne gøre det samme, når blot der er enighed? Man åbnede da et lån på 15 millioner. Man anvendte det ikke til afbetaling, men til offentlig forlystelse. Lad os fejre det tusindårige rige med fryd og gammen, som der nu overalt står bøsser, hvor i man kan lægge penge. Så skulle der overalt stå skåle, hvor i der lå penge. Alt ville være gratis. Man gik gratis i teatret, gratis til de offentlige fruentimmere. Man kører gratis til dyrehaven, og man bliver begravet gratis. Gratis bliver der holdt tale over en. Jeg siger gratis, til når man har penge ved hånden, så er alt på en måde gratis. Idémanden bag Københavns Tivoli var den danske officer og iværksætter Johan Bernhard Georg Carstensen. Han var inspireret af parker, han havde set i udlandet, blandt andet Alhambra i Spanien, Vauxhall i England og Tivoli i Italien. Publikum var bjergtaget af det elegante og eksotiske anlæg. Blandt gæsterne var H.C. Andersen, der her blev inspireret til eventyret om Nattergalen. De første 151 år havde Tivoli kun åbnet om sommeren. Men fra 1994 har haven også haft et julearrangement. I begyndelsen var det ganske vist kun en lille del af haven, der var åbent i julen. Men siden 1997 har hele Tivoli været i brug i julesæsonen. Alle de kendte forlystelser er i gang. Men desuden er her pyntet op med juleting, med nisser, med julelandskaber, juletræer i hele haven. Her kan man få sig en kop varm kakao og den specielle nordiske juledrik, gløgg, varm rødvin med mandler, rosiner og krydderier. I haven er der mange restaurationer. En af de ældste hedder simpelthen Grøften, eller på engelsk The Ditch. Det er i dag et indsted. Det er her, man skal indtage sin skipperlapskovs, hvis man vil være med på noderne og ses sammen med de kendte.
Stedet er rigt på mindelser om den tidligere ejer, ballonskipper Laurits Johansen, der i begyndelsen af 1900-tallet foretog adskillige opstigninger med sin luftballon fra Tivoli. Det er også til ære for ballonskipper Laurits Johansen, at restauranten har ført den nordtyske egnsret Skipperlapskovs frem som en særlig specialitet på spisekortet. Skipperlapskovs er en betegnelse for kogt eller stegt kød, skåret i terninger, brunet med løg og kogt med itueskårne kartofler og krydderier. Retten serveres ofte med rødbeder, rugbrød og et godt krus fadøl. Grøften er en af de kendteste restauranter i København. Den åbnede i 1874 under navnet Teatercaféen, fordi den ligger lige ved siden af Pantomimeteatret, men det skiftede hurtigt navn i folkemunde til det mere jævne Grøften. Det politiske parti Fremskridtspartiet blev stiftet her i 1972. Lige fra Tivolis allerførste år var pantomimer en del af Tivolis program. Det nuværende teater blev opført i 1874 og er dermed Tivolis ældste egentlige bygning. Teatret er i dag fredet. Dets motto står på kinesisk over scenen: med folket fælles glæde. I 50 år, lige fra Tivolis åbningssæson i 1843, bortset fra en kort periode 1851-1854, var den danske skuespiller Niels Henrik Folkersen leder af Pantomimeteatret. Han skabte den endelige udformning af Tivolis danske pjerret, godmodig og med et stænk af snuhed, og han grundlagde dermed den danske udgave af den italienske pantomime-tradition med harlekin, columbine, pjerret og kassander. Den populære musikdirektør H.C. Lumby stod i spidsen for musikken i Tivoli lige fra starten i 1843. Han var komponist og violinist og skrev omkring 800 polkaer, valse og galopper. Mange af kompositionerne skrev han til Tivoli. For eksempel champagnegaloppen, som vi hører i øjeblikket. Om vinteren turnerede Lumby med sit orkester, der var populært blandt andet i Tyskland, hvor han kaldtes Nordens Strauss. Og flere af hans værker er i dag på repertoireet med de klassiske nytårskoncerter med Wienersymfonikerne, der hvert år sendes på TV over hele Europa. Man kan besøge det julesmykkede københavnske Tivoli hver dag fra 18. november til nytårsaften og nå en halv time ind i det nye år.